Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du lander ude i bussen sammen med mig på den danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Min datter meldte ud her til morgen, at hun havde det ikke så godt. Så jeg tænker, jeg lader hende blive. Men den går ikke 2 dage streger, fordi det her, det tror jeg, det er mentalt og ikke fysisk. Fordi hun stod, og så sagde hun sådan, og det forstod jeg ikke ret meget af. Så bad jeg om at forklare det igen, og så sagde hun, og så tænkte jeg sådan lidt, ja, den går sgu ikke hver dag hos din far. Men den går i dag. Jeg lader den smutte i dag, og så er hun tilbage i skole igen i morgen. Hvis ikke, så er det der, man godt nok øver tæver i luften. Man skal ikke bare gå og tro, man kan tage tis på sin far på den måde. Jeg vil ikke have det. Ja, godmorgen til dig også da. Men velkommen i bussen. Der er ikke noget køren til Hobro her til morgen. Det blæser vist, som pelikan kan se, for de skyer der, de bliver ved at så edderspolere med hurtigt. Jeg ved ikke, om vi kan se dem deroppe. Men det er da godt, altså pænt stærkt. Og når man så kigger herover, så er der sådan set ikke særlig meget vind, der rører sig i de der træer der. Men deroppe, der går det bare pænt stærkt. Det var ubehageligt. Jeg kører ud og henter det første skolebarn, og så er dagen ligesom i gang. I går, det var en usædvanlig stille dag. Og alligevel så løste det mig at tjene 2600. Det forstår jeg ikke en dyt af. Men det går nok. Det skal jeg da slet ikke blande mig i. Sprak et par bukser også, men det gik bare godt. Men jeg fik meldt mig ind i fitness. Det gjorde jeg. Og det skal vi så fremadrettet ned til hver dag nu her. Jeg ved ikke, om I ikke kommer med eller ikke kommer med. Jeg skal i hvert fald bare derned, og det er helt sikkert. Det er i morgentimerne i weekenden, og i hverdagen er det i aftentimerne. Og så hver anden dag, så jeg har i hvert fald lagt en slagplan. Ro maskine, kryds træner, det er den ene dag. Den anden dag, det er ren maskineri. Altså, jeg ved ikke, hvad de hedder. Men der står også nogen med sådan nogle vægtklodser, hvor du kan flytte de der vægte der, så kan du sidde sådan her, og du kan sidde sådan her, og sådan. Det tænker jeg, det er det, jeg gør. Og så skal jeg have 3 bevægelser. 3 bevægelser, det hedder det nok ikke. Måske en 5 stykker af 3 sæt. Eller sådan noget i den stil. Jeg ved ikke, om det giver mening for jer, men det gør det i hvert fald for mig. Så det er nok også det vigtigste et eller andet sted, tænker jeg. Jeg er på vej ud efter første skolebarn, og det er så der, min dag den starter. Tusind tak, fordi du kigger ind, eller tusind tak, fordi du har tid til det, eller giver dig overskud til det, og tak, fordi du ser med, og alt sådan noget. Jeg sagde ikke tusind tak, fordi du kigger, eller kigger det ind, vel? Kigger ind, kigger med. Tak, fordi du kommer herind og ser det her. Sødt er der. Mega sødt er der. Vi ses, når jeg har samlet skolebørn op og sat dem af, og så må vi se, hvad der sker derefter. Jeg tror selv tirsdag. Jeg tænker, der skal tankes, og så tænker jeg 12 børn, fordi ja, min lille pige, hun er tilbage. Hendes mor meldte rask her til morgen, så det er godt. Så hende skal vi også over hende i dag. Så skal vi også hjem med hende i dag. Så jeg ved i hvert fald, der er 1 12-barn der. Og jeg går også ud fra hende, den anden lille pige, hun skal også med hjem. Det er jo bare en eller anden ting her i morgen. Det går. Og drengen, han skal også med hjem, fordi at han kører nemlig tirsdag og onsdag. Ja, så der er helt sikkert en 12-tur i dag. Jeg har samlet børn op, og jeg har også sat børn af. Og vi er på vej over for tanken. Der mangler igen i dag 1 streg. Jeg lavede jo heller ikke særlig meget i går, så det havde jeg ikke forventet ret meget andet. Jeg sidder og spekulerer meget i, hvordan med... Der var hunden og damen, dem jeg plejer med her. De var foran i dag. Jeg sidder og tænker på, hvordan jeg kan tabe mig. Hvordan jeg kan lægge min mad... Der skal være noget mad til min datter, men der skal også være mad... jeg kan bare lade være med at spise sovs, for eksempel. Men så er en bøf bare lidt tør og tyk i. Og det er en hakkedreng, vi snakker om. Jeg gider ikke sådan en fantastisk fin bøffesteak, som er rød ind i midten og sådan noget. Altså mit kød, det skal gerne være gennem... Det skal være gerne med dø, når jeg spiser det. Skal det ikke bløde? Ikke mere end højst nødvendigt i hvert fald. Jeg har nemlig tænkt på noget med ris, grøntsager og kylling, og det har jeg hørt fra nogle andre, at det skulle være en rimelig god måde at gøre det på. Men så har jeg bare sådan lidt, det bliver også rimelig ensformigt. Så der skal være noget variation i de grøntsager, tænker jeg. Det er i hvert fald det, jeg selv er kommet frem til. Og så er spørgsmålet så, hvad man har af muligheder der. Jeg tænker frost, fordi det er nemt at opbevare, og jeg gider ikke. Jeg er jo ikke særlig lækker i køkken, jeg er ikke særlig sej i køkken, jeg er ikke god i køkken. Så hvis jeg skulle noget som helst derude, så tænker jeg, fyld fryseren op med grønt af forskellige slags. Og så er spørgsmålet så bare, hvor stor en mængde skal man have? Det er lidt der, hvor jeg ikke er klar over. Hvor meget skal en voksen mand som mig have, der gerne vil tabe sig? Altså der er jo et eller andet med, at vi må ikke spise for meget, men vi må heller ikke spise for lidt, for får vi ikke næring nok og sådan noget. Så det er der, jeg tænker lidt, er der nogen af jer, der ved noget om, hvordan og hvorledes
med foder til en mand, der er 183 cm høj, 43 år gammel. Og tit ofte har jeg fået at vide, at min idealvægt er omkring 83 kilo, 84 kilo. Der er vi ikke, der er vi ikke længere. Der er vi ikke. 110 stykker eller sådan noget. Hvor meget mad skal sådan en mand have, og hvad er næringen nok til ham? Spørgsmålstegn. Værsgo, sæt i gang. Gør noget. Hjælp mig. Er I søde at hjælpe mig? Er I søde? Hvis ja, er I så også søde at hjælpe mig? Nej. Nå, okay. Det er fair nok. Så må jeg jo klare den selv. Så må jeg se, hvad jeg kan finde ud af. Jeg lover ingenting. Jeg lover ikke, at det bliver sådan noget, så... Ej, det skal det. Jeg bruger smæk om sådan, som jeg så ud sidste gang, jeg var til Holst Grillfest. Og ordentligt bul på midten, hver gang jeg kom ind i et kamera. Så det... Nej, det er slut. Jeg lever sundt. Så må min datter spise kylling og ris og kylling og pomfritter og kylling og hvad hun har lyst til. Fordi hun elsker kylling i forvejen. Så det er ikke det, der er problemet. Og så kan hun få alt det bernæssauce, hun har lyst til. Men i går, det sad hun og sagde. Mens jeg sad og sagde, jeg går til fitness hver dag fra nu af. Laver bare to forskellige ting, når jeg er der. Jamen, der skal bare ske noget. Jeg fik det så dårligt, dengang da jeg lukkede de bukser der. Så det gider jeg der af. Og så også det, jeg skulle skrive til bossen her i går. Han har ikke spurgt, hvorfor. Altså, det er bare, den gik i syning. Hvorhen? Det han heller ikke spurgt om. Men det var ikke særlig fedt, at skulle skrive. Og andre bukser, de er simpelthen for små og kan ikke nå rundt om livet. Heller ikke fedt. Så nu har jeg fået et medlemskort, og så i aften går vi i gang. Jeg kører over og tanker. Det kan være... Jeg kan ikke love noget, fordi der er masser af mennesker. Så jeg kan ikke love noget som helst. For ellers så går jeg lave sådan en måske en uges sammenklip af et eller andet. Eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke få mig selv. Jeg kan ikke få mig selv til, det er jeg sikker på, fordi... Det er et sted, du kommer igen og igen, og det er de samme mennesker, du højst sandsynligt møder, hvis du kommer i de samme tidsrum. Jeg har lidt svært ved det, og jeg forstår det ikke, fordi jeg er så misundelig på dem, jeg bare ser, der trækker deres telefon op og står og laver TikTok og flip-flopper og laver alverdens mærkværdige bevægelser. Og når du ikke er en del af TikTok-videoen og står og ser den udefra, så ser det eddermame mærkeligt ud, mand. Så hvordan tror du ikke, det ser ud, når en mand han stille og roligt går og taler til et kamera? Så folk de spidser lige øre. Hvad er det, han snakker om? Er det noget vigtigt? Er det noget spændende? Er der klogskab bag hans ord, eller hvordan ser det ud? Altså, det er sådan nogle tanker, jeg tænker med det samme. Himmerland rengøring har bare ikke travlt. Det er da helt åndssvagt. Det er anden gang, jeg fanger mig og ligger tuller herude på landevejen, mand. I har simpelthen for god tid i det firma der. Giv videre mig på timeløn. Og der er en dame i en Ford Fiesta eller Focus eller et eller andet. Hun har travlt. Hun skal enten på arbejde, eller så er hun på vej hjem fra arbejde. Og min lille labpige, hun var i tvivl om, hun skulle hentes eller ej, så jeg hører fra hende senere. Jeg har lidt på fornemmelsen, at en anden lille pige ikke er der. Fordi jeg så hende ikke i den vogn, hun skulle køre med. Hvis det er den vogn, som hun snakker om, det er. Fordi den kører den samme retning, og den er efter hendes beskrivelse. Så kører den vej der. Og den støder jeg på en gang imellem om morgenen, hvis jeg kører fra en af mine børn på det rigtige tidspunkt. Så støder jeg på den, og hun plejer at sidde på forsædet, og jeg synes ikke, at der var nogen reaktion på forsædet overhovedet af nogen art. Så ja, det var så det ved jeg ikke. Det kan godt være, hun ikke er der igen i dag. Men så ved jeg så, at der er en dreng. Har han snakket hele morgenen? Det gjorde han godt nok. Han havde rigeligt at fortælle. Jeg er næsten over tanke. Vi ses senere. Vi ses ved 12 børn. Okay, så jeg holder lige en traktor. Inden ved købmanden. Så ved man altså, at vi er et lille samfund. Der var en, der kørte på havetraktor ned til Spar, eller op til Spar, eller hvor man nu boede henne. Altså, når man kommer i en traktor eller en havetraktor, så ved man er ude over land. Der er A10 til at køre hjem for at skifte. Nej, det er direkte. Så det synes jeg er lidt. Det er lidt hæsligt festligt. Jeg er på vej over efter skolebørnene her kl. 12. Jeg har fået redigeret, og jeg har fået spist, og jeg har fået luftet buffen. Og min datter er så også godt nok også hjemme, så hun er også lige med til at holde øje med buffen. Lige nu der sidder de hjemme på sofaen og skælder hinanden ud eller sådan et eller andet. Og så er min datter helt vildt ud med hende. Jamen, jeg kan ikke finde ud af det. Og så skælder hun hunden ud, fordi den ikke kommer hen til hende. Fordi den vil egentlig gerne ud og sige farvel til mig, men det må den ikke, fordi min datter, hun siger, du skal komme herhen nu, du skal kom så her. Så er hun bare der og skælder den bitte hund ud. En gang imellem, så har jeg så lidt. Jalousi er en grim ting. Jeg fornemmer lidt, min datter, hun er jaloux på min hund. Men jeg har også været jaloux på min egen hund i forhold til en kvinde. Altså, hunden opsøgte mere kvinden, end den opsøgte mig. Så blev jeg bare sådan her.
Jeg ved ikke, hvad det er for noget, om det. Det er helt sikkert derinde, at brikkerne ikke er faldet på plads, eller der er et eller andet, der er fucked up, eller hvad det nu hedder så pænt på udlandsk. Men der er i hvert fald noget, der ikke så er, som det skal være. Og det gør så, at jeg åbenbart var lidt, ja, hedder det jaloux på min egen hund. Det hedder det jo nok. For jeg synes, det var for dårligt, at min hund ikke bare ligesom var min hund, og en delehund, og jeg ved snart ikke hvad. Jeg kunne nærmest ikke kalde på den, når hun var der og sådan noget. Det var forfærdeligt noget. Hun havde ikke rigtig lyst til at være sammen med mig og sådan noget. Så hun sad mere over sammen med den der, og så tænkte jeg, hvad så med mig? Og der er én ting, der er helt sikkert. Hun er mere glad for piger eller kvinder, hundkønsvæsener, end hun er for mænd og drenge og hankønsvæsener. Som i seriøst. Jeg har haft Jule forbi, der knurrede hun. Jeg har haft Kevin forbi, der knurrede hun. Jeg har bossen, der kom over for at tjekke op på nogle dæk, jeg på et tidspunkt sagde, at jeg tror, det er ved at være på tide, at jeg skal have bestilt nogle nye dæk eller skiftet dæk på tide. Det var ikke fordi, det var nu her. Der sagde han nemlig også, at du kan sagtens køre noget længere tid på dem der, det kan du godt, det kan jo sagtens. Okay, fair nok, så gør det. Så var jeg lige henne ved min hund, og min hund kan i forvejen ikke lide handkønsvæsener, så han provokerer endelig. Det var da genialt. Og begyndte at gå lidt i kugluren. I forhold til Casey Neistat. Jeg kan ikke finde ud af, om han, efter han er flyttet tilbage til New York, tror jeg ikke, at vloggen den er opstået igen. Og jeg kan godt forstå ham, fordi alt, hvad han gjorde og tænkte på, var i forbindelse med vloggen. Hvis han ikke kunne putte folk i vloggen, sagde han decideret nej til, skal vi have en kop kaffe, eller skal vi mødes over en gang middag, eller et eller andet. Og han sagde konsekvent nej. Hvis han ikke kunne se det være et bidrag til hans vlog. Det var helt vanvittigt. Altså, manden har virkelig levet på fokus-vloggen. Hvis det ikke kan bidrage vloggen, så mødtes vi ikke. Hvis det tog for lang tid, så sagde han nej tak. Jeg skulle heller ikke tage 6 timer ud af... Det er simpelthen... Hold op, det må være... Altså 800 dage vlogging, og han tog aldrig fri. Og som han selv så siger, hvis han overhovedet tog fri, var han bange for, at... Han ikke kunne komme tilbage. Hans parforhold har været på randen til at gå i stykker. De var til sådan noget parterapi for at få tingene på ret køl og sådan noget. I dag, efter han solgte Beam. Hvis du ikke ved, om Casey er, så er det måske ligegyldigt info det her. Men den mand, han er kongen af vlogging. Altså det er han virkelig. Den måde, han klipper og redigerer og sådan noget. Men han tænker også på en helt anden måde, end normale mennesker gør. Det gør han. En start, en midt og en slutning. Hans forhold har været på randen til opbrud med børn involveret og alt muligt andet. Da han så solgte Beam, der går han hen og tjener en rigtig god skilling. Og den her skilling her, det bliver nok til, at han nu i dag kan lave ingenting, og hans manager eller agent, eller hvad sådan en den nu hedder, ringer til ham og siger, hvad har du lyst til det her måske så? Hvor lang tid tager det? 2 timer? Måske noget, måske en anden dag. Måske noget andet. Jeg ved det ikke. Nej, det siger mig ikke lige noget. Altså, han vælger alt fra, at han vil hellere bruge tid sammen med sine børn og spise slik og alt muligt andet, end han vil gå ud og lave noget som helst, som er indtægtsværdigt. Altså, han har tjent de penge, han gerne vil. Han kan sætte sig ned og nyde livet nu. Sådan lyder det i hvert fald til ham. I forhold til penge og sådan noget. Han sammenligner lidt sig selv med sin far. Hans far er 72 og arbejder stadigvæk. Altså det er vanvittigt. Casey han kan sådan set sætte flueben ved alle hans ønsker og højdepunkter. Og hvad dertil hører. Og problemet er det, at du sidder ude på den anden side, og du vil egentlig gerne have mere af den her person her. Men der kommer bare ikke mere. Han er jo fascinerende. Men igen, jeg kan godt forstå det. Når han lige frem skal tænke, hans parforhold bliver også tilsideset for vloggens skyld. Altså, nogle af de interviews og møder, jeg har set ham i efterhånden, hvor han sidder og snakker om det. Han flyttede til LA, og nu er han på vej tilbage til New York. Nej, han er nok flyttet tilbage til New York. Det er altså lidt fascinerende. Det synes jeg, det er. Han er kongen af vlogging. Altså, hvis man kunne tænke og redigere, som han gjorde, så ville det selvfølgelig koste en ens parforhold og alt muligt andet herhjemme. Men altså... Den måde, han redigerer på, den måde, han tænker på, den måde, han sætter ting sammen på, den engagement, han ligger i at optage til vloggen. Han på en lille bitte tur har han fundet på at skifte vinkel 7-8 gange. Jeg tror, der var en, der sad og talte 13 gange fra han trådte ind ad døren, skiftede han vinkel 13 gange, til han nåede frem til det, han gerne ville vise folk.
Altså, det er lidt fascinerende, hvad den mand, han lægger i sin vlog. Eller lage, for han laver dem jo ikke længere. Han laver dem ikke længere, det gør han ikke. Og så kommer jeg her og forsøger at vlogge også. Altså, man må aldrig nogensinde sammenligne sig med en. Og man må ikke bare gå ind og efterligne en. Man må ikke gå ind og kopiere en. Man bør lave sit eget, uanset hvad det er og hvordan det er. Men være tro ved det, og vedvarende omkring det, og være tålmodig. Det er sådan set de gode råd, Casey han har givet hende over tid. Jeg vil smutte over og hente mine skolebørn. Så har jeg samlet skolebørnene op kl. 12 og sat dem af igen. Og jeg har så også, da jeg ved at sætte den sidste af, blev jeg ringet op af Überfyrsten, så blev spurgt om, har du din lokale tur i dag? Ja, det har jeg. Nå, så skal du lige komme over og hjælpe med at hente hende der på jul over i Suldrup. Så det er sådan set det, jeg er på vej til at gøre nu. Og så er der, så er der min lokale tur, og så er der min skoletur. Når det er over, så er det hjem, redigere og lave mad, og så er stadig ned til fitness. Nu er vi i gang. Det er vi jo ikke. Vi er ikke i gang endnu. Men det skal jeg skal gjort det til en vane, og derfor siger jeg hver dag. Hvorfor? Fordi det er en nem måde at lave vaner på. Det er nemmere at lave vaner ved at gøre det hver dag, end at bare sige sådan hver anden gang. Og så har du sprunget en dag over, så siger du, så spring lige en dag mere over, Lige så har du sprunget en hel måned over. Hver dag, det holder dig til ilden, og det er godt. Nu har jeg samlet kameraet op i 30 dage uafbrudt. Og det er blevet til en vane. Og simpelthen lave en video på den her i weekenden, fordi der har noget andet, jeg gerne vil lave. Så derfor er det nemt at flexe imellem, for det holder mig stadigvæk i gang det at sidde og streame. Så nu skal vi bare have det andet her implementeret også, så skal det nok blive godt. Det skal nok blive godt, det her. Yeah. Så det er det, vi gør nu. Nu går vi delen nemt i gang. Jeg havde lidt svært ved at bevæge mig selv faktisk, fordi at jeg ville gerne, men jeg kunne bare ikke se muligheden. Jeg kunne ikke se lyset for enden af tunnelen. Min video var så delens lange og tog en krig om at redigere og rendere og alt muligt andet. Nu er nede omkring 20 minutter. Det synes jeg faktisk er en okay vlog, og jeg synes det er okay indblik i mit liv. Og jeg synes en okay tid jeg er færdig på i forhold til redigering og rendering, og jeg også gerne vil gøre noget for mig selv. Og når jeg først forhåbentlig er inde i det her, så hører jeg, når man ikke tager afsted, så har du faktisk overskud på energikontoen. Altså, jeg håber på, at det her det bliver godt. Jeg håber, det bliver godt. Ja, det er det, jeg håber på. Det bliver godt. Det bliver nødt til at være. Det andet med de der bukser der ikke passer, der, det duer mig. Det passer, det jeg kan ikke. Det er noget skidt. Nå, det er fordi min jakke har siddet fast i lynlåsen. Ja, det er rigtigt. Der var én i den parkeringsplads der holdt min næsen frem, og resten det var måsen ud af. Jeg forstår ikke, folk de vil bakke ud på sådan en vej som den her. Den er simpelthen så trafikeret, selvom det er en lille vej. Jeg har hentet pigen på hjul af, og sat pigen på hjul af, og pigen på hjul havde en klasse veninde med hjem. Så der er sgu lejeskutter en dal nede med flyet. Vi går nok bare lige løjse helt vildt. Min lille lokaltur er jeg på vej over efter nu. Den der, jeg kalder 14-turen. Den er lidt forskelligt. Og så føler jeg lidt, jeg har fået nerve i klemme, men jeg skal afsted. Jeg siger det bare lige, fordi nu gør jeg det. Jeg gider ikke. Jeg havde også en undskyldning dengang, da jeg skulle lave noget der i starten af året, med at jeg havde fundet nogle forskellige ting og sager, jeg kunne benytte mig af. Og noget shippetog og noget rullemot og noget. Og jeg fik det gjort en 3-4 gange, og så gik der et eller andet med ryggen. Det er rigtigt, ja. Jeg sad for længe en weekend og lavede ingenting. Og det var faktisk derefter, jeg begyndte at streame det og komme ovenpå igen. Fordi jeg tænkte, hvis jeg ikke engang kan sidde i en sofa og ligge i en seng og slappe af i en weekend, så skal jeg lige skal lave noget, når jeg ligefrem får ondt i ryggen af det. Det var hele lændpartiet, og i den periode fik jeg intet gjort i forhold til, hvad jeg skulle have gjort. Så nu, også selvom min nerve sidder og klemmer op under mit skulderblad, det føles i hvert fald så. Så er det stadigvæk et sted. Og det er bare det der et eller andet sted, ens krop den fortæller dig, at du er bare ikke i stand eller i form til at bevæge dig overhovedet, andet du kommer til skade. Altså, hvad er det for noget? Så det er ikke godt. Det er træls et eller andet sted. Det er frygteligt. Frygteligt træls. Så nu har jeg besluttet mig for, at jeg tager en beslutning om, jeg gør. Og så er det sådan, det er. Og jeg tager afsted i dag. Og så må jeg nøjes med et gåbånd eller et eller andet. Eller hvis det er, at jeg ikke kan stå på krydstræneren. Og også bare det, hvis den i det hele taget er fyldt eller et eller andet. Så må jeg finde på noget andet. Bevæg mig, det skal jeg bare. Jeg skal ned og have gjort et eller andet. Og det er det, jeg har sat mig for. Det er det, der skal ske. Nu skal vi da nemlig snakke om fitness. Ja, hvis du lige kunne komme over til dig selv, det ville da være rar. Stue og drøv i. Det kan godt være, du har levende kræg, men så kan du da nemlig være fyldt så meget, så kører man jo ikke ind i den der vogn der, vel? Jeg kører over og henter min 14-tur, og så ses vi efterfølgende, hvor jeg tænker, uden at være sikker med sag, at det er skolebørn, der skal hentes. Men det må vi se på. Nu vil jeg høre noget musik.
Jeg har sat min lille lokaltur op, og jeg har sat min lille lokaltur af. Jeg trykkede ny tur, og der kom ingenting. Så jeg skal ikke til Suldrup og aflevere en herre over fra lokalt. Hvilket var en af de ture, jeg tænkte, den kunne egentlig godt poppe op. Eller den til Haverslev kunne også godt poppe op. Det gjorde de ikke, ingen af dem, så det var fint nok. Vi er på vej over mod Storskolen nu. Vi har ikke den første skolepige, jeg plejer hen om morgenen. Den har vi ikke. Så det vil sige så, at jeg måske får en lille smule tidligere fri. Men hun skulle selv prøve at tage bussen i dag, og dermed komme tidligere hjem. For sådan jeg forstår det på det. Så vi er på vej over for at parkere over på Storskolen og finde en god plads. Og så skal vi sådan set bare have, hvad er det, 4 børn med eller sådan noget andet. Jeg kan ikke engang lukke dem igennem ind i hovedet. Ja, faktisk. 4 børn. Så har jeg samlet dem op og sat dem af, så ses vi igen. Yep. Mysling! Yep. Mysling! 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 Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af, og jeg havde faktisk, jeg troede, jeg havde 4, men der er så åbenbart en af dem, der er blevet hentet før tid af nogle andre. Så det er sådan der. Så der var jo kun 3 til mig at samle op. Og de er blevet sat af. Nu er jeg på vej hjem. Nu skal jeg hjem og redigere. Og så skal jeg have noget at spise. Og så skal jeg i fitness. Så jeg vil gerne have lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind og fulgte med i dag. Ja, og alle de andre dage, du også har gjort det, hvis du har gjort det andre dage. Og hvis du ikke har gjort det andre dage, så skal du ikke skamme dig. Så er du bare hjertens velkommen. Så er det fordi, du først har opdaget mig nu. Det er også okay. Velkommen til. Mit navn er Brian, og det her det er den danske, den super danske brumbas. Brian, det er nok lige, promere lidt mere, end den har behov for. Ja. Vi tager den lige fra toppen igen. Så mit navn er Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Tusind tak, brumbas. Den danske brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Vi ses igen i morgen. Moinsling.